For der lige i starten, der, jamen, man fik ikke ret meget i løn, man skulle jo have en lille løn jo og så videre, og der var så også rationering i flere år efter krig. Det var, og det var, min mor, hun syede der bukser til os, kort bukser, af noget aflagt tøj fra hendes onkler, eller svoger, der var postet. Og det var noget, de havde kasserede. Men der var så meget, hun kunne lave noget kort bukser til os. Det var også noget skrækkeligt noget at gå i. Men dengang tænkte man jo sådan set, jamen, tingene var sådan. Man kunne ikke lave om på tingene. Og det havde vi ikke rigtig nogen vilje til før senere. Og det var jo så, da senere, der begyndte jeg så at læse jo alt det der jo. Men det var jo lige dengang. Det var jo noget efter krigen. Så jeg har altid sagt, at det gamle samfund, det stod op og levede videre efter krigen. Men der var selvfølgelig nogen, der ikke havde det så godt, dem der har været med i Tyskland. Der var jo nok nogen, der blev både klippet af pigerne, og det var der en del i går, tror jeg. Men det har jeg da aldrig set. Men jeg har set billeder jo. De viste vel også en masse i aviserne. Hvad siger du? De viste vel også en masse i aviserne. Ja, efter krigen. Ja. Under krigen, der var i Tyskland, vi hørte jo bare, at det var strategisk tilbagetog og sådan noget. At de foretog sig i Tyskland. Men der begyndte der at komme flere og flere modstandsfolk, og de sprængte tog i luften, det gjorde modstandsfolk. Mm-hmm. Det var jo sådan nogle yngre mennesker på. Jamen, det var nogen der, de var nok en 20-25 år, de fleste af dem, og ældre måske også, fordi der var jo nogen, der samlede det op på England og smidt ned, altså af våben og sådan noget jo. Og det var jo gerne lokale, men der blev aldrig smidt noget ned derude omkring. Hvor jeg ved, at smed ned hjem. Han var en sådan slags modstandsmand. Det var han. Vidste de så noget om koncentrationslejren før krigen eller efter krigen? Vidste de først noget om den der, eller? Vi vidste ikke ret meget om koncentration, men det fik vi så at vide, at der blev snakket om i engelsk, i dansk radio på England. Men vi vidste, at det fandtes, og vi vidste også, at politiet for eksempel, de blev jo taget fra bestillingen der sidst i 44, eller en gang i 44. Det var i hvert fald, mens jeg var oppe ved os og tjente der. For han havde en bror, der var politibetjent, og han kom derop og gemte sig. Så det var jo ikke så meget, jeg har gemt der, men det var jo sådan langt ude på landet, så det, der følte han sig sikker. Men der var jo mange, der blev sendt direkte til Tyskland i en lejr der. Så men det var så ikke så let. Så I var ikke bange for, at I var måske de næste, der skulle i koncentrationslejre? Nej, det var aldrig en tanke, vi havde. Det vil jeg ikke sige. Ved du så noget om, hvad der sådan startede 2. verdenskrig, eller hvad der sådan?
Jamen, det var jo Hitler. Det var helt givet Hitler. For, og det er da rigtigt, han tog jo først noget af Tjekkoslovakiet, og Østrig, det ville han jo også, det var han jo nærmest befriet, da han kom der. Hitler var jo østriger egentlig, eller østrigsk afstemning. Men det næste han gjorde, det var at tage Polen. Der havde englænderne en pagt med Polen, altså at de skulle erklære dem krig, og det gjorde de så. Og så var verdenskrigen jo altså startet, og det var sådan set først, da Hitler han tog Polen. Og så senere, så tog han Holland, Belgien og Frankrig. Og der var englænderne jo også over. Men de måtte jo trække sig tilbage, og de er nær aldrig kommet hjem. Alle de soldater, englænderne havde der i Frankrig. Fordi der var ikke både nok, og tyskerne havde en del af luftherredømmet, så men de fik den da de aller fleste af dem hjem. Og det var jo egentlig godt, fordi det var jo en del af den stående her, der var derovre. Og var der noget, der sådan overraskede dig? For eksempel, hvis der var nogen, der ikke kom hjem, eller var du overrasket over, at du hørte om nogle af de ting, du hørte om? Nej, det kan jeg ikke erindre i hvert fald. Det gik sådan lidt stille og roligt. Det gjorde det faktisk. Du må regne med, jeg var jo 5 år yngre end dig dengang. Kan det ikke høre, hvad det? Det skal være en time. Nej, det skal det altså ikke sige. En time, det kan simpelthen ikke passe. Det er rigtig lang tid. Jeg vil lige spørge om det sidste. Det var fordi, at jeg også tænkte på, jeg ved for eksempel, at i USA, der var det jo Pearl Harbor, der startede krigen. Og så er det derfor, jeg tænkte på, om der var nogle andre ting, som startede det, eller om det bare var. Eller hørte I noget om det med USA, om